Det er lidt meget anderledes, end hvis man spiser hamburger og så en softdrejsbæske. Yoghurt og hamburger. Det er jo samtidig. Det ser rimelig meget ud, som om det er samtidig. Hamburger. Prøv at have en softdrejs. Hun er sindssygt, din mor. Så nu er du også med i videoen. Så er der afleveret børn. Ja. Det er mærkeligt at gå og snakke til et kamera. Der er ikke rigtig noget sådan feedback eller output. Det er bare mig, der går og snakker med mig selv. Hej, hvordan har jeg det? Jeg har det godt med mig. Jeg har det også fint. Det er mærkeligt. Jeg tror ikke, jeg vender mig til det. Det er nemmere, når Tina er der, så kan jeg snakke med hende, eller når Isak er der. Det tror jeg ikke lige, jeg vender mig til. Men det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det er mærkeligt. Åh ja, og det er 1. december. Jeg skal lige over ind noget. Vores svigerfar. Så skal jeg hjem igen og vente på, at du kommer ind forbi og henter den ting, jeg har hentet. Fuck. Tænder har brokket sig over, at jeg vlogger, filmer og kører på samme tid. Så måtte jeg jo finde en løsning. Eller hun har ikke brokket sig over, at jeg filmer og kører på samme tid. Hun har brokket sig over, at jeg kører med kameraet i hånden. Hun er ved at tage kørekort, så hun kender alle reglerne nu. Jeg ved ikke, hvad jeg har lyst til. Æg. Skal jeg lave noget med æg? Hvad fanden laver du? Så fik vi solgt det gamle tv til en eller anden jøde. Han vil gerne have det. Så er det på tide at hente børnene. Og så skal vi lave mad til, når hun kommer sent hjem. Hun skal til teoriprøve. Men jeg henter børnene nu, og så ser vi lige, hvad vi finder på. Jeg skal i hvert fald lave noget mad senere, det ved jeg.
Julekalender. Smager det godt? Hvad er din dom? Hvad er din dom? Smager det godt? Vi slutter for i dag. Så tak for i dag.